Hej alle sammen og velkommen til den her video. Den her video skal spille noget mere Minecraft. Så ja, jeg tænker bare at vi starter. Okay, godt. Så har vi startet. Oh my god. Crap. Sker der noget? Der flyver bil. Hun sagde. Men der er stor chance for, at den her video ikke bliver lige så lang som den anden video, vi lavede. Kom jeg virkelig lige ud af jungletemplet? Lol, man kan gå over på. Jeg prøver med. Okay, man kunne ikke over. Jeg glemmer de der pile hele tiden. Der er den. Jeg tænker, at vi går udenfor, og så rider vi på en hest i den her jungle. Jungle. Det staves jungle, men det hedder jungle. Det var svært. Prøver den her. Jeg fatter det. Det var en kanin. Den her. Flormus. Den her. Hest. Jeg skal også have en sadel for at kunne ride på den. Så bare det ved siden af. Det var en hest, tror jeg. Det ser faktisk lidt flot ud. Sejt. Men hvordan får man den her sadel på? Nå, jeg fatter det ikke. Jeg fatter det ikke. Jeg tager den her. Jeg tror, at man skal have et eller andet, de kan lide, for at man kan komme op på dem. Et æble måske? Feed. De følger efter mig. Jamen så har jeg bare en farm. Hvorfor kan jeg ikke feed dem? Sådan der. Wow. De bliver store. Sejt. Kan nu komme op? Det er ondt. Det er godt nok ondt. Dø. Ej, mand. Hvad gør jeg? Wow. Jungler er godt nok store. Jungletemplet ser godt nok sejt ud. Der er godt nok. Wow, det er en stor mine. tænker, at vi går ned.
den var så meget mindre, end jeg lige havde forventet. Men der er jern og alt muligt. Men jeg kunne ikke det. Jeg laver en vej. Nej, hvad laver jeg? En vej. Det er kedeligt. Jeg flyver bare hele vejen op. Hvor jeg hakkede det dårligt. Hvorfor? Så der. Nå, men I ved godt, hvad jeg vil sige. Jeg vil sige tak, fordi I så med i den her video. Hvis I godt kunne lide den, så ja, så bare giv den et like. Hvis I ikke kunne lide den, så må I også gerne give den et dislike. Men hvis I giver den et dislike, så skriv noget i kommentaren. Hvorfor jeg giver den et dislike, fordi så kan jeg nemlig lave det, om der er dårligt, så ja. Er det dog en fugl? Lol, en fugl. Jeg er ikke dommer til. Nå, men jeg vil bare sige, bare fucking skrav.